Ingen fuglespallene. Nu er jeg simpelthen smidt væk. Men back on track. Jeg har ikke løbet siden i søndags. Lørdag i dag. Jeg havde en helt vildt god træningsweekend sidste weekend. Bortset fra, at jeg var ude at cykle 2 timer om lørdagen sammen med Kim. Stjerne langsomt. 30 i snit. Ingen vat. Jeg har mit venstre knæ har drillet. Siden før uge 29. Uge 29 gik ikke helt så galt. Jo. Jeg tog 4 kilo på. Dem har jeg smidt igen. Jeg lavede et samarbejde sammen med Louise op fra Flex i Holstebro. Hun hjælper mig med kosten frem til Barcelona. Men siden forrige tirsdags, hvor der var enkeltstart i Hauge, jeg har haft en cykeltur og en løbetur. Nej, det passer ikke. Fordi det ved man 3 uger siden. Jeg var ude og lave krydstræning sammen med Bent. Jeg kunne ikke cykle. Sangen løb hurtigt. Ingen problemer. Men snart jeg cykler, får jeg ondt ind i mit venstre knæ. Så i lørdags prøvede jeg lige at cykle sammen med Kim. Ikke. Søndag var jeg øm. Så jeg besluttede simpelthen at køre en kraftig ibuprofenkur. Is på knæet 1 til 2 gange om dagen. Og så kun svømning. Så nu har jeg svømmet 34 kilometer på de sidste 13 dage. Det giver sig nemt at boost. Jeg har lige forsvundet 7 sekunder per 100 meter. Up! Så jeg svømmer 4.000 meter i dag. På 58.30. Jeg har godt nok lige et par engang, hvor jeg er oppe og snakke med vores svømmetræner. Så det var ikke 4.000 meter i streg. Men den anden er der svømme, det er. 3.000 meter, jeg gjorde 2 gange, både i 50 meter og i åben vand. Fundet den fedeste sø herude ved Mælgaard. Kæft, det er fedt at svømme derude. Det er helt vildt. Mælgaard sø. Brunkulsleje. Den er tight, sådan en ny dragt her. Det er sgu da helt vildt. Og mærk den anden, at den lige er 2,5-3 år gammel. Den anden, jeg har svømmet i. Selv mine boller bliver klemt, mand. Rimelig nice her, hva'? Ja. Det er det. Nej, jeg svømte kortere end sidste gang. Det er pludselig, for jeg svømte faktisk på tværs af og så over igen. Mangler lige 350 meter. Solen er væk.
3,02. Jeg var alt for nice. Lige var du ude at svømme en time, og så kom hjem til det her. Guling! Ja, det bliver helt vildt spændende i morgen, fordi nu har jeg svømmet i dag. Så løber jeg stille og roligt en tur nu. Men de andre gange, når jeg har løbet, har jeg ikke mærket noget til knæet overhovedet. Det er lidt af pudsigt. Kun når jeg cykler. Så i morgen tager jeg en stille og rolig cykeltur. Hvordan kan man sige, den er forholdsvis... Hvad skal der med alle de biler, mens jeg skal snakke? Skrid! En cykeltur i morgen, den kan godt have ret meget at sige med om... om hvad mit sats det er i Barcelona. Det er kvalm. Eller det er bare for at få Ironman nummer 10. Rejsen er købt og betalt. Og der er ingen tvivl om, jeg tager derned. Der er heller ingen tvivl om, at jeg svømmer de 3,8. 180 kan man vel altid drille. Så kan man sgu da gå til sidst. Nyde buffeten hele vejen rundt. Det gør jeg sgu. Men lad os se. Det er mega spændende mandag morgen.